Jeg vil nu lave en religionsfænomenologisk analyse af den her tekst, den første skabelsesberetning fra første Mosebog. Og du har formodentlig læst teksten igennem et par gange, før du lytter til den her modelanalyse. Det er det mest fornuftige. Jeg bruger simpelthen bare analysemodellen, som vi nu bruger her i religion B. Jeg starter med redegørelsesdelen. Tekstens genre, det er, at den er en myte. Og jeg kommer senere i den her analyse kommer jeg ind på, hvad det mere præcist vil sige, at teksten er en myte. Men foreløbig kan jeg sige, at den altså er en myte, og at det er en kanonisk tekst, det vil sige, at det er en tekst fra kristendommens kanoniske skriftsamling, som er Bibelen. Så er det spørgsmålet med tidsfæstelsen og hvem forfatteren er. Og nu er teksten her, den er jo fra første Mosebog, den er fra det gamle testamente, og tekster derfra, de er notorisk svære at tidsfæste. Det er ikke muligt at sige med bestemthed. Men et godt bud, det er, at den er fra et par hundrede år før vores tidsregningsbegyndelse. Og den samme usikkerhed, som der er med tidsfæstelsen, er der også med hensyn til forfatteren. Det er ikke muligt at sige, hvem forfatteren til en tekst, som den her er. Det fortaber sig simpelthen i fortiden. Så er der tekstens emne. Det er verdens skabelse. Og da teksten er en religiøs tekst, så har den per definition en indefra synsvinkel på sit emne. Og endelig er der tekstens disponering, som jeg vil komme ind på nu. Hvis man læser den her tekst igennem, så kan man se, at den er inddelt efter dage. Og det betyder, at den er inddelt i 7 afsnit, fordi den handler om 7 dage. Ifølge teksten, så tager det Gud 7 dage at skabe verden. Så man kan selv læse ned igennem teksten her og se, hvor afsnittene de begynder og hvornår de holder op. Det sker simpelthen efter hver gang der skiftes dag. Og så endelig hernede til sidst har vi et 8. afsnit, som er meget lille. En slags konklusion. Det var himlens og jordens skabelseshistorie. Nu kommer jeg så til den egentlige analysedel. Og det er her, jeg først og fremmest arbejder religionsfænomenologisk. Jeg har fundet 4 religionsfænomener, som jeg mener er særligt fremtrædende i den her tekst. Og det er fænomenerne verdenssyn, også kaldet kosmologi, gudsbillede, også kaldet teologi, menneskesyn, også kaldet antropologi, og så mytebegrebet, som jeg jo nævnte, at jeg vil komme nærmere ind på senere i analysen. Jeg tager de her 4 religionsfænomener i rækkefølge. For det første er der kosmologien, og det er helt tydeligt, når man læser den her tekst igennem, at den vil sige, at verden er god. Verden er et godt sted. Det kommer som et omkvæd mange gange i teksten. Gud så, at det var godt. Nu falder mit øje lige her på linje 20, hvor det for eksempel står, Gud så, at det var godt. Verden er et godt sted. Og det, at den er et godt sted, det betyder mere præcist, at den er et velordnet sted. Helt fra skabelsens begyndelse. Verden bliver skabt lag på lag i god ro og orden. Og det er noget meget centralt for teksten, at der er den her orden. Man kan sige, at kaos, en kaotisk tilstand, som hersker i begyndelsen, afløses af kosmos, som betyder en velordnet tilstand. Og den her kaotiske tilstand, som er fra begyndelsen, den kommer til udtryk i de 2 første linjer. Jorden var tomhed og øde, og der var mørke over urdybet. Det er sådan nogle traditionelle billeder på kaos, som betyder en uordnet tilstand, hvor det ikke kan lade sig gøre at leve ordentligt. Sådan en tilstand afløses af kosmos igennem teksten. Mere præcist kan man sige, at først skabes verdens scene. Det sker fra linje 3 og til linje 21, hvor vi har himlen, havet, jorden, himmellysene, solen og månen, der bliver skabt. Derefter så bliver aktørerne, kan man sige, de bliver skabt, verdens aktører. Det sker fra linje 22 og ned til linje 31, hvor havdyrene, fuglene, landdyrene og til sidst mennesket skabes. Så har vi et par linjer, hvor herskerforholdet fastslås, at det er mennesket, som inden for verdens rammer skal herske over den øvrige verden. Så kommer der et lille afsnit fra linje 33 til linje 36, hvor man kan sige, at levevilkårene i verden fastsættes. Mere præcist, hvem skal spise hvad. Og til sidst, fra linje 36 og ned til slut, jamen så får vi meget kraftigt fastslået, at skaberværket er fuldendt. Det er godt, og det er velordnet, og det er færdigt, og Gud kan hvile sig.
Og vi får til allersidst det her punktum sat. Det var himlens og jordens skabelseshistorie. Verden er færdig, den er et velordnet sted, vi har med et kosmos at gøre. Så kommer jeg ind på tekstens teologi, det andet religionsfænomen, jeg vil gribe fat i. Og der bliver sagt forskellige ting om Gud i den her tekst. For det første kan vi se i linje 3, at Gud er en skabergud. Gud er skabende. Det er ikke nødvendigvis en selvfølgelighed. Der findes religioner, der arbejder med Guds begreber, gudeskikkelser, som ikke nødvendigvis er skabende. Men det er Gud altså i den her tekst. Og vi kan også se nede i linje 4, at Gud skaber det herhenne. Gud skaber bare ved at tale. Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Det er altså en meget uhåndgribelig måde at skabe på. Gud skaber ved sit ord. Og det har også noget at gøre med noget, der også står i linje 4, at Gud er ånd. Der står, at Guds ånd svævede over vandene. Vandene er jo også et traditionelt symbol på det kaotiske. Og det er altså her, at Guds ånd kommer ned og begynder at bearbejde de her vande. Endelig kan man sige, at den Gud, der kommer til udtryk i den her tekst, er en suveræn Gud. Det er svært at sætte fingeren på et bestemt sted i teksten, hvor det står, jeg vil snart sige, at det gennemsyrer hele teksten. Gud gør nøjagtigt, hvad Gud vil. Der er ikke nogen, der har et ord skulle have sagt, undtagen ham selv i den her tekst. Gud skaber simpelthen verden, sådan som Gud synes, den skal skabes, uden at konsultere andre. Så kommer jeg ind på tekstens antropologi, eller tekstens menneskesyn. Og tekstens antropologi er især lokaliseret her til linje 31-32. For det første kan man sige, at mennesket er skabt i Guds billede. I Guds billede skabte han det. Det er jo en fornem ting at sige af den her tekst. Mennesket er altså ikke Gud selv, men ligner Gud. Er skabt i Guds billede. Det næste, der bliver sagt, er, at mennesket er skabt som mand og kvinde. Det er altså en fuldstændig fastslået del af menneskeligheden, at man har et bestemt køn, det ene eller det andet. Og det tredje, der bliver sagt, det er, at der er en mening med, at mennesket har de her to køn, for de skal nemlig blive frugtbare. De skal blive frugtbare og talrige og opfylde jorden, og herske over den eller underlægge sig den. Det er et meget markant menneskesyn, der kommer til udtryk i den her tekst. Mennesket skal simpelthen formere sig, udnytte det, at de er delt i de her to køn, formere sig, opfylde jorden og gøre sig til herskere over den. Et meget aktivt, udadrettet menneskesyn, der kommer til udtryk her. Gud er altså ganske vist suveræn, men Guds suverænitet er ligesom en sag i forholdet mellem Gud og verden som helhed. Man kan sige, at inden for verdens rammer, der er det mennesket, der er sat til at herske over resten af skaberværket. Ja, og så kommer jeg ind på det fjerde religionsfænomen, og det er det her mytebegreb. Teksten er jo, som jeg tidligere har sagt, en myte, og grunden til, at jeg kan sige, at det er en myte, det er, at teksten for det første er en fortælling, og for det andet, så er det en fortælling, der handler om noget helt grundlæggende for religionen, nemlig hvordan verden blev til, hvordan verden er, hvad menneskets plads i verden er, dels i forhold til resten af skaberværket, og dels i forholdet til Gud. Og for det tredje, så er det en fortælling, som har haft en meget, meget omfattende virkningshistorie. Både den jødiske og den kristne kultur har pejlet ind efter den her fortællingsudsagn, og det er også en af grundene til, at man kan tale om den som en myte. Den har altså haft en meget stor betydning i verdenshistorien. Endelig kan man også sige, og det er måske noget af det, der især gør den til en myte, det er, at den handler om ting, som går ud over, hvad mennesket normalt kan erfare sig til. Det handler om ting, som ikke er til at tage at føle på, som man ikke kan vide under normale omstændigheder, men som den her tekst altså mener, at den har en særlig adgang til at fortælle om. Det er noget, der er ret typisk for myter. De grunder sig på det, der kaldes en åbenbaring, og det er altså en slags erkendelsesform, som går ud over det, som hører til de normale menneskelige erkendelsesfunktioner. Godt, nu kan jeg så opsummere, hvad jeg har fået ud af den her tekstanalyse. Og det er altså, at teksten er en myte, der fortæller, at Guds ånd er skabende, og at Gud skaber bare ved at tale, og at Gud på en meget suveræn måde har skabt verden som et velordnet sted, et kosmos, hvor alle jordens væsener har mulighed for at eksistere. Og inden for verdens rammer, så har mennesket fået en særlig opgave. Det har nemlig fået til opgave at herske over det øvrige skaberværk.
Man kan sige, at mennesket er Guds visevært på jorden. Godt, så vil jeg komme med en kort perspektivering. Og jeg vil perspektivere til en religion, der er meget anderledes end kristendommen, nemlig buddhismen. Og jeg vil perspektivere på punkterne kosmologi, antropologi og teologi. Hvad kosmologien angår, så kan jeg se en lighed imellem den her tekst og så buddhismen, for i buddhismen der er verden også et velordnet sted. Det er bare ikke blevet ordnet af en gud, men det er stadigvæk et velordnet sted. Det er nemlig styret af en lov, karma-loven, som får alting til at fungere logisk i verden. Hvad menneskesynet, antropologien angår, så er der en forskel imellem den her tekst og buddhismen, for i buddhismen er mennesket ikke hersker over den øvrige verden. Mennesket er tværtimod underlagt de samme vilkår som resten af verden, nemlig karma-loven, og det er i høj grad karma-loven, som skaber den ordnede, logiske verden i buddhismen. Og der har mennesket altså ikke nogen særstatus i forhold til dyr og resten af skaberværket. Og for det tredje er der teologien, og der er der en meget klar forskel mellem buddhismen og den her tekst, for i buddhismen er der ikke nogen overordnet gudeskikkelse, og det må man jo sige, at der er i den her tekst. Gudeskikkelsen spiller en meget, meget stor rolle som skaber i den her tekst, og i buddhismen er der simpelthen ikke nogen overordnet Gud. Det er en ateistisk religion, buddhismen, om man så må sige. Godt, det var en religionsfænomenologisk tolkning af den her skabelsesberetning fra 1. Mosebog.